fra? Vi løber efter vores alpeprinsesse over en hus. Er Alfeline forsvundet? Det var dog forfærdeligt. Ja, Alfelines onkel og tante. De er desværre ikke i Liljehavet. Så må vi lægge videre. Og næste stop er... Der kan ingen overleve. Vent et øjeblik. Dette stop vil beskytte jer, men pas på, at vi skal gå stille, og vi